Godnat. Velkommen i studiet. Ja, klokken er 2:30 om natten, så må det være godnat. Ja, jeg sidder her, bakker, som nok nogen vil kalde mig stadigvæk, men det hedder jeg så ikke mere. Men Jensen, og det begynder at lave musik igen. Så jeg overvejede, at jeg havde gået i andre år. Men nu har jeg lige fået genskabt det projekt fra fortiden. Nummeret hedder Kærlighed. Jeg ved ikke, om I kan huske det. Det er altså pivgammelt, og jeg kan ikke huske den, hvis hun har købet til mad i. Så jeg kan ikke høre noget af det. Det er altså piv gamle lavet i den kube, hvis jeg kan huske. Så er der ikke nogen, der går ind til en virke eller noget som helst. Så det er et meget stille nummer, lige til at finde ud af, hvordan man lige... Det er ikke så meget musikken er noget, jeg skal bruge. Det er lavet i Weezen. Det er så ikke en fuldstændig endelig version, der er. Har jeg fundet ud af, for der er lavet en lidt mere masseret version af den. Det er så ikke den her. Men det er også lige meget. Det er vokaler og... hvad hedder det? Midi, der jeg skal bruge. Så den, der er lavet til Grand Prix 2005. Hvor mig og Inge og Claus er ved at få Claus af min bror. Men... det er ikke lige det, jeg skal handle om. Men der var lige et første spor. Mange har nemlig spurgt mig på Facebook og alle andre steder, hvor jeg ytter mine bekymringer, mine holdninger om mit lorteliv. Og utilfreds er med at være her, hvor jeg er. Jamen, du kan godt bare flytte. Jamen, der er ikke nogen problem, du kan bare finde noget andet at bruge i. Nu har jeg hørt på det så mange gange. Så nu tænker jeg at lave en video om, at det kan jeg bare ikke. Hvorfor kan jeg ikke det? Jo, for det første. Jeg har boet i et par lejligheder i gennemtiden, hvor jeg ikke helt har overholdt hvad hedder det, retningslinjerne. Det er en, jeg spiller lidt min høje musik. Min døgnrutine, der gør, at man er vågen om natten. Hvor man ikke må larme. Her gælder der også rummaskiner og hvad der er, der og så har jeg... jeg har en lejlighed, jeg bruger i. Jeg har altid gjort det, hvis på en eller anden måde. Men sidste lejlighed, jeg bruger i, der var på Lågade. Og der fik jeg lavet en masse. Jeg kaldte det nok renovering, men det var mere skade. Jeg renoverede ikke noget, der lavede om på alle mulige ting. Hvilket gør der ikke nogen udlejere, sådan privat mæssigt, der stort set rører mig min lille tang. Det næste, det er så, var der sådan en udlejer, privat udlejer, der ville hjælpe mig, så er det rimelig svært at finde noget til maksimalt 6.000 kroner, som er mit budget på en lejlighed. Så er der 500 kroner, jeg kan bruge oveni til et eller andet varme, eller ja, vand og varme. Altså elvende. Jeg kan ikke helt min hjerne være lidt blanke på tiden. Jeg skal ikke have fedt for fejl lige på tiden. Jeg har ikke været lidt deprimeret og lidt nederen over at syge, som kan man godt sige. Når man bare sidder herhjemme hele tiden og ikke har nogen snak med sig eget ego,
så vil man sindssygt sidst. Men jeg har også gjort det her med et mindre problem. Men der er ikke sådan, at jeg siger, på nogenlunde normalitet, at der går om 3-4 år, før man får noget. Men mindre man selvfølgelig bliver rykket ud i ringbakken. Og det vil jeg ikke. Der kan jeg virkelig ikke se mig selv på. Det kan jeg sgu ikke. Nej. Jeg ved ikke, om jeg rykker ned af, eller hvad jeg gør, men den der produktkamera er egentlig super god. Citronen blutter sig, og så, ja, men, ja. Ja. Og så er det der, min høje musik og sådan noget, men jeg har selvfølgelig sagt, at når jeg får deadline på, hvornår jeg kan flytte og så videre, så bliver jeg sendt ud af stådstenen af anlægget her, fordi at det bliver nødt til. Og så prisen her i huset, det kan godt være, at man siger, at prisen i huset har altså, når jeg kun ligger på 7,5, eller var der 5.200, ja, 5.200 eller andet. Jeg tror, det var husvejen. Men så er der alt det andet oveni, olie, strøm og vand. Her har jeg for eksempel lys, der kører ud på nu, fordi det er mørkt. De lamper, der kører ud på lige nu. Så har jeg en overvågning, som også kræver, at jeg bare stadig en strømmåling på det op. Jeg gider have ovenpå. Det bruger mellem 250-300 watt, sådan, når det kører, altså. Og det bliver jo sådan en del kroner, kan man godt sige. Og det kan jo så afskæres som 90%, når man bliver rettet. Så man ikke bruger alt overhovedet ud, men det er lys og sådan noget udenfor. Det er jo ikke meget, man skal betale, når man bruger en anden. Nu er jeg så begyndt at skulle betale det hele selv, og det kan man godt sige, det skal de andre også her, okay, men nu har jeg så ikke selv valgt at bruge, og derfor har de lavet nogle aftaler, min værge og dem her, at vi ikke kan betale det hele, og det har vi selv ikke gjort indtil i år. Vi har betalt 7.500 eller 7.200 eller sådan, deromkring, det kunne jeg se, men deromkring. Nu er det så blevet, at jeg skal betale hele olie, eller jeg på sig selv, og el på mig selv også. Jeg vil sige, at når jeg skal fylde olietanken op, så skal jeg en 12.000 eller sådan noget. Jeg skal også sætte på at fylde den op. Og bare det, jeg selv gør, at min betaling for at bo her, det kommer til at runde de 10-11.000 om måneden. Det er i hvert fald det, jeg fik at vide af min værge, da vi snakkede om det. Det vil jeg ikke give på at bruge det lortehus. Og jeg vil godt vægte, at jeg ikke selv valgte at bruge her. Jeg blev placeret her, fordi at dengang jeg blev længere, 16, havde jeg en dom. Så jeg havde kommunen en dom om mig, så de kunne blive, at jeg ikke mere. Og nu er min sætband her på dengang heldigvis bedre vorte. Det er bjerg. Nu står der bare ikke, når jeg ikke kan flytte, fordi jeg har ikke taget på hen, jeg har ikke nogen muligheder. Og så nemt, at jeg sidder derude og siger, ja, det går, det er sådan noget, ja, men det kan jeg ikke. Hvorfor? Jamen, det har jeg lige på salg. Jeg kan finde en privatudlejer, der eksempelvis jeg råber op med en treværelses lejlighed på minimum 65 kvadratmeter. Hvor der kører to øje. Ja. Til vågen så jeg ved ikke lige, hvad der skete. Men
Så prøver jeg at bruge samme vinkel igen, så må vi jo lige lave en ny vinkel. Til at betale det sidste stikket, så man ikke op til hele under. Der er et bidon. Bum. Jeg må komme fra, at jeg kom ind på min mors mave, så jeg plejer at sige. Skål for det. Men, kan I finde en udlejer, der kan hamte op med en 65-70 kvadratmeter lejlighed i Rialto, i det mærke, til maksimalt 6.000 om måneden. Og så 500 på brug bagefter. Nej. Det eksisterer ikke. Jeg har søgt, og vi har søgt, og vi har kigget, og ja. Man kan få det, man kan bo på en 30-40 kvadratmeter. Men det kan jeg ikke. Minimum 2-værelses. Og så helst 3-værelses. Helst. Ja. Så når jeg så egentlig er både bekræftet på, at jeg kan flytte og så videre, så bliver jeg solgt ud af rigtig mange ting. Eksempelvis alt med overvågning og alt det ude i skuren og sådan noget. Det skal jeg flytte ikke med. Jeg har været i gang i over halvanden år på at sortere ud og sortere rigtigt ud i alt det skræmmende lort, det har været. For der er meget, og der er stadig meget. Men jeg kan ikke overskue det efterhånden. Og nu er det koldt, men kunne du rende den ikke rundt derude. Men herr Jensen, hvorfor kan du så ikke bare sætte og lave noget musik, når du er i gang med det? Jamen, herr Jensen er jo ikke i gang med at lave musik lige nu. Det her det er jo egentlig bare baggrundsbilledet for videoen, kan man sige. Men jo, jeg har jo selvfølgelig ting, og jeg har en sportstid, der gør det, men jeg nok godt kunne. Men det kræver, at man har nogle idéer og nogle inspirationsting, man kan lave på. Ikke? Nu har jeg selvfølgelig fundet den her kærlighed igen. Men den er fra 2005. Så der skal laves en helt op, og vokalarrangement er det nok heller ikke, og tekstmæssigt er det nok heller ikke egnet til det nye dag, men det kunne godt være, jeg synes, at det kunne være sjovt at prøve, selvom man kan ud af det. Men ja, ellers skal jeg fundere, hvordan man får eksporteret vokalting der nu, fordi at ja, men det er simpelthen forklaringen på, hvorfor at jeg ikke bare flytter eller noget, fordi at, ja, det er ikke rigtig muligt for mig bare ligesom med de andre. De andre kan jeg bare sige, at jeg bare hus op på loven eller andet. Det kan jeg ikke, selvom jeg rigtig kan have et og der er så store, eller så langt ventet tid i FOB. Og så kan man sige, hvorfor melder den ikke ind i SB også? Ja, så gør jeg ikke det. Men det er jo det samme. Der er stadig det samme ventetid. Det er jo det samme. Hvad hedder det? Procedure, kan man sige. Alt min boligselskab. Så det er ikke, om det giver lidt mere mening, hvorfor jeg ikke bare flytter. Det er ikke, fordi jeg ikke vil. Jeg kan ikke. Rent fysisk er det umuligt. Så jeg håber, det giver lidt mere mening, når han forsøger. Jeg kan godt forstå det, så godt se, det er ikke rigtig her personligt derude. Men, ja, og det var egentlig bare det, jeg havde fortalt. Og hvis du så vil jeg gå ud og lave mig noget mad. Nu er du sulten. Skal vi så lige have den med? Ja. Vi ses i næste video. Det er også populært at sige. Lululululul.